Jeg vil så bevise toppunktsformlen, og det vi starter med, det er at tegne en parabol i et koordinatsystem. Og så kan vi så afsætte nogle punkter. Det her punkt, det definerer vi som C, og den har koordinaterne 0 som første koordinat og C som anden koordinat. Og det er fordi, det er jo anden aksen, så det er jo så C-værdien i 0. Og den anden værdi, den navngiver vi som P. Og den har koordinaten x som første koordinat, og så den ligger på linje med punktet C, så den har det samme anden koordinat. Og når man har en parabol, så kan man altid lave en spejlingsakse, og den går igennem, den deler parablen i to lige store dele. Og skæringspunktet mellem den her spejlingsakse og parablen, det er toppunktet. Det er selve toppunktet, og det er det, jeg skal bevise. Og toppunktet, den har koordinaterne x, t som første koordinat og y, t som anden koordinat. Og ja, da de her punkter jo har samme anden koordinat, så kan vi så lave en linje her, der hedder, den her linje, den har forskriften y lige ved c. Yes. Og det jeg egentlig vil starte med, det er at bevise første koordinaten. Så det vi starter med, det er at skrive selve forskriften op, ligningen. Så det er ax i anden plus bx plus c lige med c. Og første trin i det her, det er at trække c fra på begge sider, så det bliver ax i anden plus bx lige med 0. Anden trin her, det er så at se, om der er noget, vi kan sætte ud for parentes, og vi kan se, at x går igen i begge af de her led, så vi kan derfor sætte x ud for en parentes. Så vi siger x gange med parentes begyndt, a gange x plus b lige med 0. Og når man så når til det her trin, så skal man bruge det, man kalder for nulreglen. Og det vil sige, at enten x, den skal være lige med 0, eller så skal a gange x plus b, altså parentesens indhold, være lige med 0. Og x, det kan altså ikke være lige med 0, fordi hvis x var lige med 0, så vil p have koordinaterne 0, c, og så vil den ligge oven. Så vil det være det samme som punktet c. Og det kan vi altså se, at det er de her to punkter ikke. Så derfor kan man udelukke x, og så må man så antage, at x gange b, a gange x plus b, den er lige med 0. Så det skriver vi. A gange x plus b lige med 0. Og nu så skal vi så have isoleret x, og det gør man ved at dividere med a på begge sider og trække b fra på begge sider. Så det kommer til at hedde x er lige med minus b divideret med a. Og det her kan man jo se, det er jo bare x er lige med minus b divideret med a. Og det svarer til første koordinaten, til punktet p. Men vi ved altså, at xt, som det er, vi skal finde ud af, den ligger imellem 0 og x. Så derfor så kommer x altså til at være minus b divideret med 2a. Så nu har vi bevist den her lille sætning. Så det skriver jeg op her. Xt lige med minus b divideret med 2a. Og nu skal jeg så begynde på anden led af det her bevis, og det er at bevise anden koordinaten yt. Så det vi starter med igen, det er at skrive yt. Den er lige med forskriften til parablen a af x i anden plus bx plus c. Og her der skal vi så bruge substitutionsmetoden, og det vil sige, at vi sætter xt ind på x's plads, så det kommer til at hedde a gange med parentes begyndt minus b divideret med 2a
hele i anden, plus b ganget med minus b divideret med 2a, og så igen plus c. Og det vi så kan starte med her, det er at gange a ind i parentesen, så det bliver minus ab, og så skal vi så lige have en mente, at det er i anden, så det kommer til at hedde minus. Nej, ikke minus, vi sætter bare hele på. Nå ja, fordi minus, ja, ikke minus, fordi at minus b i anden, det bliver jo positivt, så det kommer til at hedde ab i anden, divideret med, og så skal vi så gange a ind. Nej, det skulle jeg ikke. Så det bliver bare 4a. Vi skal kun gange i tælleren. Og her, der skal vi så gange b op i tælleren, så det bliver jo b ganget med minus b. Det er jo minus b i anden. B i anden. Hvad fanden er det egentlig? Jo, b gange minus b. Det er minus b i anden. Er det ikke? Jo. Okay, det er minus b i anden. Ja, er det? Jo. Jo, det er det. Og nu fucker vi op igen. Ja, det er jo fint nok. Det er Okay. meget til ja. Ja, okay. Minus b igen. Minus b i anden. Divideret med 2a plus c. Men det er fordi du skriver plus minus b igen. Nå ja, og det, vi behøver jo ikke skrive plus minus b, fordi det er allerede minus b i anden. Så vi laver bare foretegnet om her til minus. Ja, det var det, der lige forvirrede mig. Ja, så kører vi så videre, og her der kan vi så reducere med med at dividere med a i både tæller og nævner, så det kommer til at hedde b i anden divideret med 4a. Og her, der kan vi så ikke rigtig reducere, så det hedder igen b i anden divideret med 2a. Og så c, den omskriver vi så til en brøk, så den kalder vi for c i første, eller c i tæller og 1 i nævner. Og så skal vi så have fundet en fællesnævner her, og det gør vi, og der kan vi med fordel bruge 4a, så b i anden den vedbliver det samme, b i anden divideret med 4a, og her der skal man så gange med 2 i både tæller og nævner, så det kommer til at hedde minus, og 2 gange b i anden, det bliver så 2b i anden, og 2 gange 2a, det bliver så 4a. Og c, det kommer så til at, der skal vi så gange med 4a, for at få 4a, når vi både tæller og nævner, så kommer vi til at hedde 4ac, det er med 4a. Og det laver vi så på en fælles brøkstreg, der er ikke rigtig plads her, så jeg vil lige herom. Skriver det. Så det kommer til at hedde b i anden, minus 2b i anden, plus 4ac. Og så har vi så fundet en fællesnævner, og det er jo 4a. Så skriver vi 4a her. Og det kan vi så reducere lidt på ved at sige b i anden minus 2b i anden. Det er jo det samme som minus b i anden. Så minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Næste trin her, det er at sætte minus uden for parentes. Så vi siger minus, og så parentes begyndt, b i anden. Og når man har minus parentes, så ændres foretegnet inde i parentesen, så bliver minus 4ac. Og det er så igen det hele divideret med 4a. Og indholdet i parentesen, den er tidligere defineret som diskriminanten b i anden minus 4ac. Så derfor der kan vi igen, ja, så kan vi, i stedet for det, så kan vi så bare skrive d, fordi det svarer til hinanden. Så vi siger minus d divideret med 4a. Og det er altså, det svarer altså til anden koordinat i toppunktsformen, altså yt. Så har vi vist det. Bum.